skat, der er ikke mennesker nede i haven. Jeg kan ikke holde ud af dem sammen med så mange mennesker lige nu. Det er Michelle. Hun hjælper lidt med at holde rede på det hele og ungerne. Og... Har I været i seng sammen? Du skal bare sige det. Nej. Mads. Har I været i seng sammen? Syg, hvis du kunne, lave det her nummer. Er du så ikke syg? Jeg er ikke syg. Jeg var bare ked af det. Jeg var nok alt for ked af det på det tidspunkt. Din mor er den smukkeste kvinde i hele verden. Det kan du godt sige til alle dem, du kender. Ja, ikke? Det var sjovt. Jeg skammer mig. Især over for drengene. Jeg vil bare have et liv. Et almindeligt liv. Mads, det er mig. Jeg er i Malmø. Hvad fanden er du? Jeg er ens mand.